Der er topkamp i den engelske Premier League i denne weekend. Manchester United er det ene hold, men at Leicester er det andet hold, det er måske lidt overraskende for de fleste. Men i hvert fald, vi skal ikke mange, lang tid tilbage, Mikkel, så hvis vi havde kigget frem i kalenderen og sagt Leicester mod United, så havde vi nok ikke regnet med, at det var 1-2. Vi havde måske godt regnet med, at United kunne blande sig op i toppen, men at Leicester stadigvæk ligger deroppe, det er jo imponerende. Hvad er det, de gør så godt i Leicester i øjeblikket? Ja, det må man bare sige, det er helt vildt. De har en fantastisk holdånd. De har rigtig mange kampe, har de været bagud. Og hvis man kigger tilbage til sidste sæson, på det her tidspunkt, lige præcis den her uge sidste sæson, der lå de sidst i Premier League. Nu ligger de nummer et. Det er altså noget af et swing, de har lavet der. Men de har bare, altså de spiller ikke solidt. Det må man sige. Der går rigtig mange mål ind på dem. Men modstanderholdene har heller ikke den respekt for dem, som man har med normale tophold, hvor man stiller sig tilbage. De angriber Leicester, og det giver plads til nogle af de her fuldstændig vanvittige spillere. Altså Vardy har været bedste angriber i Premier League i denne sæson. Mahrez har måske faktisk været den bedste spiller. Jeg synes, hvis man kigger på det, den måde han spiller, han dribler, han lægger op og er fantastisk. De to spillere, hvis man laver en top 5 af de bedste spillere i Premier League, så er de begge to med, og det er nemlig overraskende. Og så Manchester United, som også, ja, det begyndte sådan sidste år, hvor de spillede sig op i top 4, og nu er de så helt med frem og ved, at ja, Chelsea er ved at være væk. City taber point, Arsenal har også sat point til. Er det der Uniteds held, at der ikke er nogen, der er stukket af, som vi har set i foregående sæsoner med et eller to hold, der næsten rydder bordet? Ja, jeg tror faktisk i Premier League historie, tror ikke, der er nogen, der har ført Premier League, som Leicester gør nu med så få point. Og det, altså, United har ikke været gode, det har de på ingen måde. De har den bedste defensiv i Premier League, og det er ikke fordi, de har de bedste spillere defensivt. Det er bare fordi, de er sat rigtig godt op, og de holder rigtig meget på bolden, så modstanderne nærmest ikke får nogen chancer for at score. Men offensivt har de problemer, det så vi også i Champions League. Altså, de kan ikke vinde en kamp mod PSV og gå videre i Champions League, og nu er de rigtig meget under pres. United får problemer her. De kommer til at være mere forsigtige. De kommer ikke til at give Leicester tid og plads til at lave de her omstillinger. Omvendt tror jeg også, Leicester kommer til at have respekt for Uniteds pasningsspil, så de kommer også til at stille sig tilbage. Så jeg tror, altså sidste sæson, Premier Leagues bedste kamp i hele sæsonen, 5-3 blev den. Jeg tror, det bliver en meget mere forsigtig kamp den her gang. Og hvordan ligger, hvordan ser oddsætterne på kampen, altså en topkamp? Næsten uanset hvad liga vi, så har vi gerne ret lige odds. Og måske, som vi også så med Barcelona og Real Madrid sidste uge, eller omvendt Real Madrid og Barcelona, med en lille fordel til hjemmeholdet. Hvordan ser du den her gang? Ja, lidt større fordel til udeholdet her. Spillerne har heller ikke, jeg vil sige sådan her, vores kunder har nok ikke den helt store respekt for Leicester, men det har oddsætterne til gengæld, for de kan også læse statistikker. United giver 2,30. Du får 3,20 på en Leicester-sejr, så får du 3,45 på sådan et uafgjort, som jo ville være meget normalt i en normal topkamp, men det her er jo ikke nogen normal topkamp. Og så tænker jeg, du nævner ham, Vardy, altså som har været på rekordjagt, og nu deler han rekorden for flest scoringer i træk, altså i kampe i træk. Den kan han så snuppe alene her, hvis han får lov at score. Altså, hvad er det for nogle kvaliteter, som han har? Han har alle kvaliteter denne sæson. Sidste sæson spillede han meget på kanten, og han er jo, altså for 3-4 sæsoner siden spillede han non-league, så det er jo, altså det er jo en fantastisk historie med ham. Men han er lynhurtig og pågående. Han presser, ja, han presser vildt. Han kan også godt score på hovedet, men han er simpelthen så agerig. Og der er lidt den her historie med Harry Kane, vi så i sidste sæson, som gentager sig bare måske endnu vildere med Vardy. Så United skal passe på, men United har så også, vil jeg så sige, Premier League med afstand bedste forsvarsspiller denne sæson, Chris Smalling. Det troede man heller ikke, man skulle sige før denne sæson, men nøj, hvor har han været god. Så det bliver en lille individuel kamp i kampen mellem de to. Og så vi skal kigge på Leicester, måske ikke lige på kampen her, men sådan over sigt, jeg synes stadig, man læser og hører fra Leicester-lejren, at de kigger frem mod det der tal, der hedder 40 point, for så undgår man nedrykning af sådan lidt målet. Altså, kan vi andre sidde altså og drømme lidt mere på Leicesters vegne? Altså, hvad kan det ende med, når vi når frem til maj måned? Altså, det er jo svært, fordi vi så de sidste 6-7-8-9 kampe i sidste sæson, så vandt de jo også det hele, så de, altså, over den sidste halvårs tid har de været det bedste hold i Premier League med afstand. Altså, de har været rigtig, rigtig gode også, og det kommer ikke til at bære hele vejen. De kommer også til at have en svær december. De kommer til at spille med mange af de gode hold, og jeg tror også, holdene efterhånden får mere og mere respekt for dem, og så giver de dem ikke den plads, de har brug for. Så jeg tror, at Leicester kommer til at falde lidt ned igennem rækken og måske slutte på en 7. og 8. plads, men det er jo også et fantastisk resultat. Okay, for en ny træner, som europæisk fodbold i det måske. Ja, altså Europa League, så rykker de ned næste sæson. Sådan det. Men i hvert fald en spændende topkamp, og det kan vi måske også tage med her til sidst, Mikkel, det her med, at altså, som du siger, der er ikke så meget respekt for dem. De har fået lov til at spille lidt på egen fri. Nu ligger de nummer et, og de møder nummer to. Altså, alt det hype, der også kommer omkring det her. Altså, tror du, de kan kapere det, Kasper Schmeichel og Vardy og alle de andre?
Ja, nu har de ligget deroppe et stykke tid og leveret gode resultater. Jeg har været på deres stadion, King Power Stadion, et par gange. Det er jo den fedeste stemning, og de har de her klappevifter. Det er jo sådan noget håndboldfis. Men det lyder faktisk rigtig højt, og det var noget, de startede på i sidste sæson. Og fordi resultaterne har været så gode, så er de jo ikke ville droppe det. Og det har jo gjort, at de har jo købt flere millioner af dem, fordi det er jo til hver hjemmekamp det de sidste halve år. Så det bliver et inferno. De prøver at blæse United ud af banen, og det er den bedste stemning, synes jeg, på hjemmebane i Premier League i øjeblikket. Så det bliver rigtig, rigtig fedt. Man kan så sige, deres ejer har jo også råd til, altså med der Vichai, der, altså King Power er den største kæde af toldfri forretning i hele Sydøstasien, så det er ikke penge til klappegrej, han mangler. Til klapper. Og hvis vi nu ikke skal spille sådan et kryds-2-spil, som du nævner også på, altså, det er vel næsten for oplagt at smide penge på Vardy, men er der lidt andet godt at kigge efter? Jeg var lidt fristet af de der over 2,5. Ikke at jeg tror, at kampen den ender i det samme målårke som i sidste sæson. Men fordi at det virker som om, at der er, altså Vardy har mål i støvlerne, og der vil være nogle ting i det her. Begge hold til at score kunne også være et oplagt af slagsen. Men jeg tror, man skal passe meget på med, hvor man lægger den der linje ind, fordi den her kamp kunne godt, i min bog, kunne den godt ende 1-1. Altså, personligt kigger jeg sådan lidt mere på hvor værdien ligger. Den ligger ikke på Manchester United, så meget vil jeg sige. Godt nok får man et ganske fornuftigt odds, men jeg er i hvert fald en af dem, som ikke undervurderer Leicester endnu. Jeg er enig med Mikkel. Jeg tror ikke, at deres run det holder. Jeg tror, at de, hvis der kommer skader til, og specielt det hårde juleprogram, det plejer at straffe de hold, der ikke har en bred nok bænk. Men i skrivende stund, jeg kunne godt forestille mig, at Leicester de ikke går tomhændet for den her kamp. Vi får se. I hvert fald spændende at se en topkamp mellem Leicester og Manchester United her i weekenden. Og så må vi se, om Leicester kan holde fast i førstepladsen, eller om det bliver United, som kommer hjem med fuld gevinst. We'll be right back.